alle nyttenål, de kan ikke komme igennem her. Jeg har mine ordre. Er de klar over, hvem de taler til? Jeg er deres amtmand. De ser sandelig også flot ud med alt det der. Men altså, der kan nunte komme nogen over broen, før den er indviet. Jamen, det er det, jeg skal gøre. Ja, ja, men så må de gøre det over fra den anden side. Du kan sgu tage færgen, den er der endnu. Sig mig, har de ingen konduiter? Jo, men sådan noget går vi ikke med herude på landet.